Løven under bil. Ja. Jeg er klar på det her. Det går ned nu. Jeg er klar nu. Mig og min homie, vi er pisse høj. Har taget så mange shoes. Han er en papegøje. Min dealer er pirat. Han har klap for øje. Han brækker så mange penge. Han bor i Aarhus Øje. Jeg suger helle gas. Jeg kigger helle ass. Jeg har en fucking kæmpe sol, så jeg prater glas. Jeg spiser banger mad. Jeg har et vildmandsbad. Jeg koger menneskefang, imens jeg ryger bong. Jeg er så pissehøj. Kald mig luftballon. Luftballon. Yo, det er Young Philly. Hun sidder på min Willy. Hun rider på den, sidder på den, glider på den. Yeah. Yo, jeg står her med Linus. Han er lige slippet ud af Svugs Cave i Odense. Yeah, han er en fucking løve. Han står der hele dagen og brøler så højt han kan. På 4 ende 9. Han er en lille pige. Han siger han popper sagen og ryger skunk. Han laver ikke andet end at knalde med flunk. Ja. Det er en bums. Hanny spytter autotune, jeg spytter bars. Dit flow er på standby, mit er klar til start. Du rapper som wifi i et S-tog. Hakker, falder fra at gå snart. Yeah. Det er en mand mod en hel hær. Alle mine hobbits de går med svær. Det her bliver et blodbad. Vi stopper først med god mad, så vi bliver en fattig. Og tænker tilbage på den gang, din dame kaldte mig for daddy. Han i de lille klunke serverer for mig ud af funke. Hanny siger han popper sagen, han er bare min lille fan. Hanny siger han ryger hash. Han bruger bare altid cash. I Netto. På Bækgaard.